Altså det der jo, det var faktisk noget, som jeg også tænkte over inden, at det jo, det var ret sjovt ligesom, at at jeg bliver spurgt om det, fordi at jeg egentlig ikke rigtig har nogen visuel identitet, synes jeg selv, ligesom med det musik, jeg laver nu, og har egentlig aldrig haft det, men altså sådan, at det har været ekstremt dårligt til at varetage, og det er ret, det er sådan lidt paradoksalt for mig, når jeg tænker over det, eftersom at jeg ligesom hele mit liv er vokset op med både musik, men også visuel kultur omkring mig, ikke? Altså både fra da jeg var helt lille, hvor jeg tegnede rigtig meget, og tegneserier, og plus at jeg jo også sådan vokset op med hele den der MTV-ting, ikke? Så musikvideoer har jo ligesom også været meget i min barndom, sådan fyldt meget, der var de der musikprogrammer på Danmarks Radio med om eftermiddagen, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men anyways, og jeg har uddannet billedkunstner også, faktisk, og det er sådan, og har lavet grafisk design, og så har jeg ligesom altid været ekstremt interesseret i alle mulige former for visuel udformning, men har været ekstremt dårlig til at sætte det sammen med det musik, jeg laver. Hvorfor er jeg ikke helt sådan, ikke helt klar over egentlig. Jeg tror også, det har meget noget at gøre med det der med, sådan, at jeg har arbejdet sammen med nogle mennesker i forhold til at udgive musik, hvor jeg ligesom ikke har haft særlig meget at skulle sige omkring det visuelle. Altså jeg har fået lavet én musikvideo, som ligesom bare kom, ikke? Som pladselskabet bare lavede, og også coveret på pladen. Og det er sådan, når jeg ser det cover nu, altså den der ejer engang den plade, fordi jeg skammer mig så meget over det der visuelle udtryk, ikke? Altså, hvis jeg ser den i en pladebutik, så er det lige før, at jeg sådan tager pladen ud og smider kopperet væk og sætter pladen tilbage bare i slivet. Og det er sådan, og det var i hvert fald efter, ligesom, jeg havde den oplevelse, der er jeg begyndt at tænke mere over det. Men mit problem er, at sådan, det der med, at man arbejder sammen med andre mennesker, så går man altid lidt på kompromis på en eller anden måde. Og for mig, der har det bare været sådan, altså på et eller andet tidspunkt, så har jeg egentlig sådan givet lidt op på det og være control freak omkring det, så når jeg udgiver plader nu, så fylder det meget mere end det har gjort, ligesom. Men jeg er jo ikke sådan, altså jeg går ikke sådan vildt meget op i det i forhold til det jeg selv laver, altså men jeg synes jo, altså når jeg ser på folk jeg ser op til, som har en stærk sådan visuel identitet gennem hele deres karriere, altså for sådan en, for eksempel altså sådan en som Fortet, Kieran Hepton, som jo har haft den samme fotograf og designer. Hvad hedder han? Hedder han ikke Jason Evans eller et eller andet stil? Som lavede alle hans cover, ikke? Der er jo virkelig sådan en rød tråd gennem det hele. Og det har jeg altid været ekstremt sådan interesseret i, det der med sådan, hvordan man opbygger en visuel identitet, og hvordan det bliver en del af musikken, ligesom. Det har bare ligesom meget været tilfældet for mig selv, hvilket er sådan ret sjovt. Men altså, hvis det er på et eller andet tidspunkt, at jeg laver et nyt projekt eller et eller andet, ikke? Også fordi at det musik, jeg laver nu, det som bare hedder Uffe, det er jo også ligesom, det kom jo bare sådan lidt ud af det blå, ikke? Det var slet ikke meningen, det skulle være et projekt, der kom ud på plader og sådan noget. Så det er ligesom noget, der bare sådan er sket. Så ligesom med det i mente, så ved jeg til næste gang i forhold til det visuelle, hvad jeg ligesom gerne vil med det, tror jeg. Men så vil jeg også sige på en eller anden måde, at sådan, jo ældre jeg bliver, sådan, jo mere altså, jo mindre fylder det egentlig. Altså, der er et eller andet sådan, jeg tror sådan lidt, at to ting. Det ene er sådan, at sådan meget sådan internettet har ødelagt på en eller anden måde sådan værdien i det visuelle for mig, på grund af sådan overflod af billeder og videoer og alt sådan noget. Og så det er svært for mig ligesom at finde, altså jeg skal nærmest ind på et galleri eller et museum, før jeg kan fordybe mig i et billede. Altså når det bare kommer i sådan en lang stribe på en blok eller et eller andet, ikke? Så bliver det ligesom bare massefylde i stedet for billeder, ikke? Og jeg er sådan vokset op med, at man fordyber sig i én ting, ligesom. Men nu lever vi i en tid, hvor man fordyber sig i at gå en masse ting igennem, ligesom på en eller anden måde. Og jeg tror. Og så det er også lidt i kombination med sådan, at den der uddannelse, jeg har taget, at jeg er uddannet billedkunstner, hvor man jo får et eller andet sådan, altså der får man jo nogle værktøjer igennem den der uddannelse til, det gjorde jeg i hvert fald på den skole, hvor jeg har gået, til at finde betydning og ladninger i visuelle ting. Og det kan drive en fuldstændig til vanvid, hvis man har sådan en hyperaktiv hjerne, som jeg har, at man nærmest ikke, altså
det kan nærmest nogle gange blive svært at tage tøj på om morgenen, ikke? Altså fordi så har man et eller andet, altså en t-shirt med et band på, eller et mærke, eller et eller andet, ikke? Så det er sådan, altså, for mig, altså visuel identitet, det eneste, der har været konstant de sidste måske 10-12 år, det er det tøj, jeg går i. Altså det har været lige så kedelige farver, og det har været alle deres sko, og det har været sådan, ja, lige, ja, siden jeg var teenager. Så det er sådan, det er det eneste, der ligesom har været konstant. Og så har brillerne skiftet form og farve og sådan noget, men ellers så har det bare været hvide t-shirts og striktrøjer og brune bukser, som jeg går i dag. Altså fordi faktisk, på den liste, jeg er med, der er faktisk ikke en eneste musikvideo. Og det tror jeg også, altså sådan, jeg ser ikke musikvideoer, som jeg ligesom sådan, altså, fordi jeg synes ligesom, at der er sket et eller andet med den der sådan, med den musikkultur, den sådan konsumeringskultur, vi lever i nu, at jeg ser det som, at i gamle dage, hvornår det endnu var, men der brugte man ligesom, når man var musiker eller band eller artist eller noget, så brugte man en masse, altså brugte man al sin energi på at lave noget musik og udgive en plade. Og nu, det er ligesom på en eller anden måde, på grund af den her visuelle skærmkultur, vi lever i nu, at det ligesom er sådan blevet kanaliseret over at lave musikvideoer, ikke? Så folk, de bruger altså et halvt år på at lave én single, ikke? Og en musikvideo. Hvor at jeg sådan, at jeg sidder meget fast i en eller anden tid, hvor jeg voksede op, ikke? Jeg voksede op med at lytte til plader, og jeg sidder meget fast den der tid med, at sådan, for mig der er det sådan, der handler det om at lave musik, og så er det visuelt, altså ligesom, det er noget, det er et valg, man tager til sidst. Altså det er sådan, visuel kultur er ikke så stor en del af det musik, jeg laver nu, ligesom. Ja, det har det sådan set aldrig været. Så altså, men noget, der sådan, altså, altid inspirerede mig, det er, altså for eksempel pladecover, som også var ligesom en af grundene til, at jeg blev interesseret i design og hvad siger man, sådan visuel æstetik generelt, ikke? Og der er sådan, altså der er blandt andet sådan nogle, altså der er en kunstner og designer, og musiker, han har også skrevet en bog, han har lavet alt muligt, som hedder Kim Hiorthøy, som jeg har altid været vildt stor fan af, og han har, altså han er sådan en, hans pladecover, han er nærmest ikke, altså han har lavet rigtig, rigtig mange pladecover. Han har lavet nærmest hver eneste pladecover for et norsk pladeselskab, der hedder Rune Grammofon. Og der er nærmest ikke et af dem, jeg ikke kan lide. Altså han har simpelthen så stærk en æstetik med det, han laver, som er sådan, altså, som jeg bare altid godt har kunne lide. Og det sjove med ham, det er sådan, det er nærmest lige meget, hvad han gør, om han laver video, eller om han laver en plade, så kan man ligesom sådan se og høre, at det er ham, der er nogle ting, der går igen. Og det ham har jeg været sådan, eller er meget, meget inspireret af. Og også hele hans attitude til at arbejde, ikke? At han er meget sådan, altså i og med, at han laver så mange ting, så han er meget sådan, han siger for eksempel, at når folk spørger ham omkring musik, så siger han, at han er designer. Når folk spørger omkring hans grafisk design, så siger han, at jeg er musiker, så laver jeg grafisk design. For det gør det nemmere for ham at arbejde. Og det er sådan, og det er en eller anden, på en måde en attitude, som jeg synes skinner igennem hans arbejde. Og så er der sådan også pladecover. Mange sådan gamle Blue Note pladecover. Især sådan dem, der designer ham, der hedder Reed Miles, synes jeg også er fantastisk, sådan tidsløs grafisk design, som både kan være sådan med meget sådan enkelt virkemiddel, der både kan være ekstremt ekspressivt, men også bare sådan meget tilbageholdende og poetisk, og især sådan de typografiske pladecover kan jeg rigtig godt lide. Ja, visuelt. Hvad er det mere? Det er noget, jeg tænker egentlig ikke så meget over det. Det fylder ikke så meget i min hverdag, som det har gjort. Det er sgu lidt noget, det er lidt noget mærkeligt noget, faktisk. Jeg ved ikke helt, hvorfor. Jeg tror også, at det har noget at gøre med, at jeg simpelthen sådan ikke... jeg føler ikke, at jeg har tid til at, ligesom at se, holde mig opdateret med alle de her musikvideoer og alle de her ting, der kommer ud og sådan noget, ikke? Altså,
Men